was so eine schöne Kur. Sitzen Sie sich bitte. Ah, danke. Bratwurst? Oh, Schwurst. Ej, fy for fanden, dreng. Jeg elsker den film, mand. Men ikke engang om dagen skal Ole se den. Så skal lille Ole ud og lege. Og der er billetter til en kigger for en femmer. Hey, drengene. Prøv at se, hvad jeg har bygget, mand. En tisboble. At tis. Det er ligesom urin squash. Det var dog satans. Må man så bede om, han er fy for helvede da. Det er hvad man kan forvente sådan. Altså en fejlfarve som dig ombord. Fejl for satan. På den her mission, der vil jeg have disse.